Hvad, min skat? Lige ved Basse. Kan du sige tiger? Ja, var du god. Tiger. Liva, tiger. Hvad siger tigeren? Hvad siger tigeren, skat? Liva, kan du sige som en tiger? Hey, jeg optager altså lige min datter. Til hendes mor, der kommer sent hjem. Sorry. Liva, hvad siger tigeren? Siger den miau? Nej, den siger... Kan du sige tiger igen? Nå, men kan du sige ko? Liva, kan du sige ko? Ko, ko. Der er sådan en sko, siger hun også ko. Det er sådan en ko, sko. En ko, ko. Hvad siger kaninen? Hvad siger katten? Liva, hvad siger katten? Liva, hvad siger katten? Der kommer en Liva.